og velkommen til Sanne Ville Family, Sannes hyggehjørne. Og i dag har jeg ikke lige noget makeup på. Jeg har bare lige lidt lipgloss på, så hvis jeg ser lidt træt ud, så er jeg ikke rigtig givet til makeup på i dag. Det er søndag, og jeg gad ikke rigtig engang BH på. Det er bare sådan lidt slappertøj, og jeg har lige kørt Amalie Sofie over til vores voksne datter Natja, som også bor i Jyllinge, fordi så kunne pigerne lige lege med Holly, vores barnebarn. Hun kan godt kede sig lidt en gang med mig, så kan Nadia godt skrive mig ikke lige låne Amalie Sofie nogle timer, så kan de lege sammen. Og det er jo bare det, jeg synes, der er super fedt ved, at vi bor i samme by, at vi kan, altså børnene kan lege sammen, og vi kan hjælpe hinanden med at passe børn, og jeg elsker det bare. Og jeg elsker også det her fantastiske solskinsvejr i dag. Så lige nu er jeg kørt i Netto, fordi jeg skal lave en gryderet i aften. Jeg har tænkt mig at købe noget kød, som kan simre i flere timer, så vi bare kan gå og dufte det her kød. Du ved, sådan noget kød, der er så mørt, det nærmest smuldrer på tungen. Og så har jeg tænkt mig at lave en champignonsovs til med nogle cocktailpølser og nogle babymajs og noget ris. Lyder det bare ikke som noget rigtig, rigtig lækkert mad. Jeg har tænkt mig, at vi skal prøve at spise lidt sundere. I går fik jeg lidt for meget kage, selvom det var lørdag, og vi skulle hygge. Men jeg kan faktisk godt blive dårlig, når jeg får for meget kage og sukker. Tænderne er ikke godt af det, vores børn er ikke godt af det, så nu prøver vi at holde til, at vi lige slapper af med kage igen. Og lige husker den sunde livsstil lidt. Det glemmer vi lidt en gang imellem, så falder vi lidt i, og så går vi lidt tilbage igen, og sådan er det nok for de fleste mennesker. Men det er planen i dag, da jeg skal lave gryderet, og jeg starter lidt tidligt på den, og jeg skal nok også ud og gå en tur med Thomas, men lige nu skal jeg ind i Netto. Så I kan følges med mig derind og se, hvad jeg køber. Jeg ved ikke lige, hvad der sker. Der stinker totalt af kolort herude i Jylling. Først kiggede jeg, om jeg trådte i en hundelort. Jeg tænkte, der kan ikke lugte så meget af kolort, men nu har jeg også hørt alle andre folk gå rundt og sige, hold da op, der stinker bare af kolort her. Det plejer der altså ikke her i Jylling, men jeg ved ikke, hvad der sker. Ikke så rart med den lugt, men sådan er det. Nå, så er vi inde i Netto, og jeg har bare taget sådan en affaldspose ind, det er altså rart. Og så tror jeg, jeg skal have to Cola Zero. Jeg ved ikke, hvad der sker. Vi løber så meget tør for sodavand for tiden. Jeg tager altid dem, hun sukker i. Men vi har det altså virkelig med at løbe tør. Og det gider jeg ikke. Om morgen kommer Nadia også til frokost. Så er det altså meget rart at have noget sodavand hjemme. Jeg tror også, vi tager en bakke jordbær. Det er altid godt med jordbær. 25 kroner. Det tænker jeg, det kan man også lave smoothie af. Og ja, der er ikke noget mere lækkert end jordbær, faktisk. Som sagt, så prøver vi at spise lidt sundere i dag. Så servicemedarbejder til flaskeautomaten. Måske hvis jeg kunne finde nogle ærter til Malle, så ville Malle blive så glad. Hun elsker ærter. Hvorfor er avocado altså så dyre? Jeg synes faktisk, det er lidt dyre, de avocadoer, men det koster avocadoer nok. Jeg tænkte på, at vi skulle avocado med rejer i til forret. Lyder det ikke sindssygt lækkert? Er jeg lige ved at være ude af Netto. Jeg skal lige op og betale, men jeg synes, der var lidt for mange mennesker i Netto til rigtig at gå og optage i dag. Så jeg har altså ikke optaget så meget herindefra. Men I kan se det hele, når jeg kommer hjem til Thomas. Han ved jo heller ikke, hvad jeg har købt i dag. I kan også være med og se aftensmaden, som jeg laver, så følg endelig med i dagens vlog. Det bliver så sjovt. Og jeg skal lige undskylde, at der ikke kommer nogen på Sanne Ville Family. Den sponsorerede video, jeg snakkede om, der ville komme på vores familiekanal i dag, Sanne Ville Family. Den bliver lige udskyttet på dage. Det tager lidt tid at bygge. Jeg kan ikke fortælle, hvad den handler om, men det tager tid at bygge det, der skal vises i videoen. Og så langt er vi ikke noget nu, og slet ikke, når Malle og Fie ikke er hjemme. Men der kommer en video på den her kanal i dag, og det er jo bare godt. Jeg viser jer lige kort, hvad jeg har handlet, og så ser I resten hjemme hos Thomas. Solsikkeblomster. Jeg har jo længe kigget efter solsikkeblomster. Jeg er så happy for, at jeg fandt dem. Specielt efterårsdag, som i dag, hvor solen skinner, og jeg glæder mig til at pynte bordet, når jeg kommer hjem. Jeg er hjemme hos Thomas, og Thomas er jo klar, at det er 20 grader varme udenfor. Jamen, jeg har svedt helt vildt. Det er så varmt, men ja. Thomas, der lugter seriøst af kolort. Nå. Der lugter lort i hele Jyllingecentret. Nå. Jeg står og kigger, med jeg trådte en hundelort, og så begyndte alle folk bare, for søren, hvor der stikker ko bag. Okay. Du kan lugte, når du kommer ud.
Det er meget slemt. Er der ikke, det burde vi da også kunne lugte her, fordi markerne ligger vel derude. Jamen, der var nogen, der er smidt noget gylde. Ja, det må du være. Nå, anyway, prøv lige at se det her. Så er det sikkert, jeg fandt en netto. Dem har jeg kigget efter længe. Dem skal jeg i hvert fald have i vand. Nå, dem lægger vi lige herned. Yes. Og så viser vi, og det er jo mig, der står for frokosten i dag. Ej, og aftensmaden. Thomas har lavet så meget mad på det sidste, så nu er det mig, der står for det i dag. Men så kan I jo se med, hvad jeg laver. Så. Jeg vil også sige, jeg har jo ryddet op ude i karporten derude. Ja, du er meget aktiv. Og det var så varmt at stå lige der. Det er 20 grader på min telefon. Ja, det er sindssygt. Solen skinner lige ned i hovedet, så det var. Vi skal ikke klage. Det er jo, hvad vi skal gå en tur lidt senere. Det burde lige. Skat, er det naboen, der larmer nu? Naboen, der larmer. Ja. Ja. Okay, fred være med det. Nå. Nu, cola, zero, uden sukker. Cola, zero. Rødvin. Rødvin. Ej, grunden til, at jeg siger det, det er tit, når jeg starter en video, så er der en af naboerne, der starter med den. Men jeg har lukket vinduerne, så vi kan ikke høre det. Ja. Okay, sveder også. Jamen, det var også varmt. Der var folk, der kom ingenting. Ja. Champignon, den er også at bruge til min aftensmad. Og det her kød skal jeg bruge til min gryderet. Men Thomas, der var ikke babymajs. Jeg skulle have brugt babymajs. Jeg lidt alle vejen. Det kan være, vi har nogle hus i skuffen. Måske. Ja. Så er der dressing. Ja. Og kompress. Jeg skal også bruge til min gryderet. Ej, jeg glæder mig. Ja, det er ikke dejligt, når der er en, der laver mad til dig for en gang skyld. Ost. Ja, det mangler vi også altid. Jeg sætter mig lige med mælk. Ja, det. Og hund. Jeg tænker da altid på vores hundebasser. Hvor er hunden han? Jeg har smidt dem ned, fordi at de har skidt ud i gangen. Ej! Så blev jeg sur. Så tror jeg, de er i skamkrogen. De plejer da ikke at gå og skide. Jo, nej. Carla gør en gang mellem lidt protest. Jeg ved ikke, det var, så jeg var nødt til at tage begge to. Ja. Nå, så må de få en god bid, når de kommer op igen. Der er ikke alt for. Nå, avocado og... Ja, det er til madpakken. Salamia. Og lidt til fryseren. Ja, der skal også være lidt til børnene i fryseren. Malle elsker gulerødder. Ja. Jeg kunne ikke finde nogen ærter. Nej, det kan da også godt være, at det er sæsonligt. Kør altid mayonnaise og remoulade let, så bilder jeg mig ind, der ikke er så mange kalorier i. Yes. Desværre kunne jeg ikke lige finde nogen let dressing. Altså, hvor der ikke er så mange kalorier i. Sådan er det. Nej, det kan faktisk godt være svært. Ja, det kan det. Nuts. Det er bedre end slik, hvis børnene siger, de lækre sulten. Så engang køber vi dem her, så får de en lille skål med dem her. Jeg ved godt, at nød er federe, men det er bedre end slik. Ja, ja. Så er der ris. Ja. Jeg plejer at købe denne her type ris. Ja. Ja, du sagde, at røgalarmen var god, så har jeg lige købt nogle flere batterier til røgalarmen. Jeg kigger også. Prøv lige at sætte tomaterne her, jeg skal altså vise, hvor store de to er. Ja, jeg elsker tomatmad. De er jo rigtig, rigtig store. Der er nogle nedenover. Ja, det er til madpakkerne, og herovre der er batterierne. Ja. Det er også noget til madpakkerne. Sofia efterlyser nogle små yoghurter. Bubble yoghurt. Ja, du kan også give dem en om morgenen, men det skal i skole jo. Eller et stykke toastbrød. Kan se, hvad det er. Det er groft toastbrød. Ja, vi finder her. Ja. Leverpostej, vi elsker stryns. Ja. Det kan vi ikke få nok af. Hold da op, jeg skal sende en shorts på. Ja, det er virkelig varmt. Og så en ordentlig kasse med snitter til madpakken. Nej, hold da kæft, der mangler. Jamen, det er til min gryderet. Ja, ja. Jeg har tænkt mig at lave dobbeltportion til gryderet i aften. Yes. Så der var også en del mennesker i Netto, så jeg overgav ikke at optage hele tiden i Netto. Nej. Du ved, det er lidt sværere, jo flere mennesker, der er at gå optage. Ja. Skal vi prøve at have dem her? Jordbær? Ja, jeg tænkte, du kunne også lade det smoothie og til dessert. Og, ja. Cola. Men det er fordi, Nadia har jeg inviteret til frokost i morgen. Ja, cola. Så er det rart at have noget cola zero. Yes, yes. Bare ikke og sukker i. Kokosmælk. Det tror jeg så godt, det er en risiko. Ja, jeg ved ikke, hvad kokosmælken gør. Om det er fordi, det er sundt, eller hvad? Det er sådan en kokosmælk, ikke? Ja, men jeg vidste ikke, om det er noget kulør. Det er jo mest der laver mad. Jeg tror, vi har med det. Så jeg tænker, nu det. Ja, den synger vist på sidste vers, tror jeg. Og det er noget, jeg skal bruge til forretten. Du skal have avocado og rejer til forret. Ja, ja. Nej. Og så skal du have Thousands Island, eller hvad den hedder, dressing på. Ja. Det kommer vi til. Ja. Det er også til min gryderet. Til madlavning. Ja, jeg har taget en 18% madlavning. Så var den. Ja, det er den til forretten. Ej, hvor spændende. Mm. Ja. Og en mælk. Økologisk mælk. Ja. Det var det. Det var der også nok.
Og hvad tror du, det blev for alt det her i Netto? Jamen, du har jo fortalt mig lidt i retning af, hvad det blev. Hvad blev det? 700 til. 700 et eller andet. Ja. 750. Ja. Vi har også fået mange gode ting. Det har vi. Ja, lækkert. Vi skal da ikke glemme at vende kalenderen her i Sanneville Family, Sannes hyggehjørne. I dag er det den 22. Og vejret er jo som sagt fantastisk. Og prøv lige at se min buket, når den sådan er kommet i vase. Ej, Thomas, har du set, hvor smuk det er. Rigtig efterårs sensommeragtigt. Ej, det er så flot. Er det? Ja, jo, det er rigtig flot. Ej, jeg synes, den er så fint. Fint. Så er klokken ved at være 16, og jeg er allerede gået i gang her med aftensmaden. Det er den her... Det er den her risret, som jeg vil lave, og der skal vi have de her to pakker i, og så skal det stå og simre i lang tid i gryden. Og jeg laver som sagt dobbeltportionen her, så jeg har puttet begge pakker i, så nu skal det bare lige svitses lidt her noget olie, hvor det bliver helt brunt. Og så hælder jeg lidt vand ved, og så skal det bare stå og simre en times tid, inden man laver det helt færdigt. Så sidder jeg lige hernede og min kaffe imens. At kødet lige står og passer sig selv, og de smukke solsikker lige ved siden af. Jeg sidder lige og tænker på Stine, som rejser hjem til London i dag. Kommer rigtig meget til at savne hende, men hun kommer allerede igen om nogle dage, så det bliver rigtig dejligt at se hende igen lige om lidt. Men jeg tror lige, jeg vil ringe til hende og ønske hende en rigtig god rejse hjem. Og se lige de smukke solsikker. Så fint. Så... er det lige blevet svitset, så det var helt sort, eller ikke sort, men det var brunt kødet, ikke? Så det får lidt salt og peber og lidt chili, og så er bare have lidt vand over. Man skal bare lige dække kødet helt, og så skal det lige stå og småkoge. Ja, en times tid skal det stå og småkoge, inden man laver videre på krydretten. Og jeg fandt lige det her laverbær op i krydderiskuffen. Jeg ved ikke rigtigt, hvad laverbær gør. Men om de tilsætter noget smag, eller hvad de gør, men det er meget godt lige at tilsætte sådan to laverbærblade her. Hvis jeg lige står her, så skruer jeg lige ned på 3-4 stykker, når det koger op. Og så kan det bare stå og passe sig selv. Så kan det være meget tørt, man skal gå en tur imens. Børnene er jo stadigvæk også nat, ja. Og så kan jeg lave gryderetten færdig, når jeg kommer hjem. Jeg tror Søren, vores hunden ved, der er noget at vente. Kan du sit? Kan du sit? Det var godt. Så kan I hygge jer med sådan en, mens jeg lige går en tur med far. Sit. Sit. Sådan. Og ind til Carla. Åh, du ser så fint, Carla. Værsgo, skat. Så er vi lige gået ned til fjorden, mens maden står og simmer derhjemme. Men hvorfor skal folk altid slå græs, skat, når vi skal ned i stillheden her? Ja, hvis ikke det er naboerne, så er det... slutter lige om lidt. Ja, det er klart, folk vil slå græs, når vejret er godt, og det ikke regner. Ja. Jeg driller også bare lidt, fordi det er lidt typisk, hver gang vi skal ned i roen, er der ikke, der starter en græslåmaskine. Men hvor er det smukt. Ja. Jeg elsker faktisk, når vi sådan kan gå ned til vandet, ikke? Sådan skal vi. Så der er 21 grader der. Jeg skal lige optage dig. Du har da rigtig fået sommertøj på. Ja, jeg har skiftet tøj. Jeg havde taget langærmet og lange bukser på. Nu er jeg så skiftet til sommertøj. Kan jeg så godt forstå. Det er også helt vildt her i efteråret. Det er så smukt vejr. 21 grader, siger min telefon. Ja. Thomas, hvor skal du hen? Jeg tør altså ikke gå helt derud. Man kan overhovedet ikke se, hvor man går. Og hvad er det der? Er det en tømmerflod? Bænkebord, man kan sidde og få sin kaffe på. Ja. Jeg ved ikke, hvordan man får den ud. Ej, jeg tør altså ikke. Pas på, der er sop. Ja, der er altså nogle huller her. Jeg tør altså ikke begynde at trække den tømmerflod. Til hvis man så sejler ud på havet. Ja. Bye bye. Ej, det er jo fjorden, men der kan godt være dybt. Jamen, hvordan styrer man den? Det ved jeg heller ikke. Jeg tror bare, vi går tilbage igen, ikke? Nå, skat, hvad for en båd skal vi købe?
tager den stående over. Ej, det vil altså også sige, den er rigtig, rigtig fed. Vi er lige gået ned til Jyllinge Lystbådhavn, som vi bor lige ved siden af. Og jeg synes, vi er så heldige, vi bor så tæt på en lystbådhavn. Der er bare et eller andet sjæl hernede. Det er hyggeligt. Bare at bo i nærheden af vandet og sådan noget, det synes jeg er så fedt, at man kan gå tur herned og kigge. Se enderne der. Ja. Det hygger sig. Men vi har ikke så meget tid, før pigerne skal hentes. Nej. Og jeg skal hjem til gryderetten. Ja. Kom bare lige ud på spidsen herude, så går vi hjem igen. Jeg tror, jeg har tid. Så er vi hjemme igen. Og der dufter bare af kød i hele hytten. Og jeg har lige taget de der laverbærblade op, så nu vil jeg gå videre med gryderetten. Så har jeg lige vasket nogle champignoner, og dem vil jeg starte med at skære ud, og så vil jeg smide dem ned til kødet. Så har jeg puttet champignonerne i, og så skal vi have creme fraise 18% i. Og sådan her ser det ud med alle champignonerne. Og nu kommer den her creme fraise ned i. Så er Thomas lige på vej ud for at hente pigerne. Og jeg har lavet en jævning, jeg har puttet lidt i, og nu kommer der kokosmælk i. Så I kan lige prøve at se her, hvordan den ser ud. Der er kommet jævning i, og der er kommet creme fraise i, og nu kommer der lidt kokosmælk i. Så skal der bare lidt kulør i her, og jeg lover, at jeg har lige smagt på den. Og den smager sindssygt godt, den sovs. Altså, det er virkelig sådan en, du kan drikke. Når der kommer kulør i, så får det virkelig en flot farve. Så bliver det sådan lidt mere sovseagtigt. Og så forestil dig, at vi skal have ris til at cocktailpølser ned i. Øj, den bliver lækker. Vi skal også have lidt fløde i. Bare en lille smule fløde, selvom fløde er lidt usundt. Og jeg har sat vandet til at koge til ris ved siden af. Så skal vi lige have lidt fløde i, og jeg har taget 18% her. Ej, den sovs, hvis jeg selv skal sige det, den er altså bare, tror jeg bare sådan der, det er fint. Bare lige sådan et squat her. Ikke for meget, men bare lige at få en lille smule, og så er der puttet cocktailpølser i os. Så der er kød, champignon og cocktailpølser, og smager fantastisk. Hvis man gør det, som jeg gjorde, man gør det med kødet først, og så putter champignon i og creme fraise, så bliver det bare den bedste champignonsauce. Jeg har faktisk en lille smule travlt, for jeg skal nå at lave forret, inden pigerne kommer hjem. Så nu har jeg skåret en avocado over til hver, og nu skal der rejer på, for det skal vi jo have inden gryderetten. Så køb de her rejer, jeg lige putter på her. Så fik jeg smidt nogle rejer på, så det ikke meget lækkert ud. Så skal jeg bare lige have puttet noget Thousands Island, eller hvad det hedder, noget dressing på. Jeg putter det ikke på, hvis børnene ikke kan lide det. Jeg lægger det ved siden af. Så er forretten klar til at blive serveret. Så jeg nåede det, inden børnene kom hjem. Den er ikke meget fin. Så nåede jeg at tænde lys og rødvin og cola til mig, Thomas, og Malafi er gået i gang. Ja, det kan jeg godt forstå. Lad os spise noget mad, Thomas. Ja, lad os gøre det. Nå, så er vi i gang i gryderetten. Skulle du ikke have ris, Malle? Nej. Nej, okay. Jeg vil hellere, fordi jeg kan ikke lide. Det er varmt, okay. Vil du tage lidt til mig, skat? Så nu er vi ved at afslutte dagens vlog. I skal lige have lov at se Thomas i hovedet, når han smager min gryderet. Ja. Mm. Er den god, skat? Det var godt. I må altså ikke komme med på min voksenkanal, men skidt pyt. Nu får I lige lov at komme lidt med på min voksenkanal, ikke? Jeg elsker din sovs. Og det er jeg glad for, skat. Masser af sovs. Hvorfor kan du også lave på din voksenkanal? Fordi at jeg prøver også at lave en, hvor jeg viser, altså hvad jeg går og laver om dagen, hvor I er skole, skat, ikke? Jamen, hvorfor optager du så på den her kanal? Fordi nu var jeg i gang med den her kanal. Masser af dejlige sovs. Åh, det er rigeligt, skat. Ja, ja. Så meget mad spiser jeg slet ikke. Nå, men jeg regner med, at du siger stop. Okay, jamen jeg siger tak. Nå, nu er jeg spændt på, hvad du siger til min gryderet. Nu vil jeg smage. Nu vil jeg smage på den. Og jeg vil lige sige til jer piger, at vi har jordbær til dessert. Vil I have det lige efter, eller skal vi vente lidt med desserten? Lad os vente lidt. Okay, jeg er ved at være med det. Hvor må du have min champignon? Jeg tager dem lige om lidt. Hvis ikke du kan lide dem, så tager jeg dem. Det er lækkert. Hvor godt, skat. Ja, det er god mad. Så skal jeg måske til at lave mad lidt til jer. Ja, det må du gerne. Ja, ja det må Malle, roligt. Du ligner en, der aldrig har fået mad. Ja, nå, jeg tager dem lige om lidt. Nu tror jeg, vi slutter den her video af. Mm. Tusind.
tusind tak, fordi I så med på den her video. Vi ses, når vi ses. Og jeg håber, jeg kunne inspirere jer. Ha' en dejlig søndag aften.